What's up? I dag er det mig, der starter vloggen. Normalt så plejer det at være Madsen, der styrer det her med at starte vloggen og fortælle, hvor vi skal hen. Og normalt så er det mig, der står bagved alt det og filmer det, I ser. Men sådan er det ikke i dag. I dag der skal vi på tur. Jeg har faktisk ikke rigtig noget ur på, så jeg ved ikke, hvorfor jeg sådan ser på min arm. Vi skal i hvert fald have noget kaffe. Kaffe. Kaffe burde faktisk være i det periodiske system, synes jeg, sammen med bacon. Og du tænker nok, hvem er du, og hvorfor har du altid de der høretelefoner på? De her høretelefoner har jeg altid på, fordi jeg hører altid musik fra morgen til aften. Og så kan jeg besvare mine opkald lige så snart der er nu. Og dem er der forholdsvis mange af. Så er det mig, der står for gadgetsene. Det er tid. Jeg skal over og hente Madsen. Nu kører vi til København. Vi skal til Vesterbro. Mit gamle hood. Jeg skal til Kødby, som er blevet et interessant sted i forhold til dengang jeg boede på Vesterbro. Der var Kødbyen stadigvæk Kødbyen. Nu er det det mest funky sted, man kan forestille sig. Og vi skal derind, fordi jeg skal mødes med Finn Nørbygaard. Finn, han har et radioprogram på Radio 24/7. Som er sådan et snakkekanal, og det er et snakkeprogram. Jeg har fået sådan et papir om, hvad det skal handle om. Og der, jeg skal ikke forberede mig på noget. Det er en snak om vores indre liv. Men jeg har bare besluttet mig for, at jeg møder bare op. I dag er det ikke mig, der har været. Nogle gange, hvis man bliver forvirret over, hvis man skal udtale sig til tv eller til radio, også som almindelig menneske, så bliver folk nogle gange sådan helt, hvordan skal jeg? Og det bedste råd, man kan give i den forbindelse, det er jo i virkeligheden bare, og huske på, at det er en anden, der har ansvaret. Den, der står med mikrofonen, den, der står med kameraet, har ansvaret. Så man skal basically bare svare på, hvad man bliver spurgt om. Og så er det lidt ironisk, fordi Finn jo engang var og sådan en fald på halen komiker. Nu har han fået noget alvor i sit liv. Er det stadigvæk lidt sjovt, at vi skal mødes med Finn Nørbygaard på datoen den 2. januar. Altså 2. januar. Det er sgu da lidt sjovt. Så er vi landet. Og Madsen, du er klar? Ja, jeg er så klar, som man nu bliver. Nu vender vi bare på Finn. Finn. Ja, jeg retter lige mit nye kambodjanske tørklæde her. Ja, du har faktisk, faktisk fået det her Shane, ja. som står lige her. Det står lige deroppe, baby. Ja. Og her er Shane. Hallo. Så. Jeg kan slet ikke genkende Vesterbro, selvom han har været her meget. Det er mere end 20 år siden, at Shane var her sidst. Så han har lige haft oplevelsen af, at Istedgade har forandret sig en lille smule. Altså, som jeg forstår, så var det her, vi skulle vente, så må det ikke endnu dukke op. Løvende uger. Spørgsmålet er, om der er flere uger på NK, ikke? Det der, det er en gang, det er vi egentlig. Og uret er der. Nu er vi næsten to uger. Ja. Jeg har sådan en posse med. Det passer meget, meget, meget bedre. Jeg sender jo også hjemme. Ja, det ved jeg nemlig godt. Det kan sgu bedre lige. Det kan jeg godt tænke mig. Det kan jeg godt forstå. Jeg kan ikke arbejde med det. Der er folk bedømmer. Det går op for mig, at jeg jo lod min laptop ligge på bagsædet af bilen. Og det er måske ikke. Det er ikke min forhold. Super fedt. Stikker. Vi lurer os. Ja, det gør. Jeg ringer bare. Det er meget cool. Fint grædligt. Det var sgu skide hyggeligt. Fint grædligt. Det var en god snak. Og nu skal vi bare lige om på den anden side af Kødbyen. Op til Halmtorvs siden. Og lige finde en café. Vi er enige om, at vi finder bare en, når vi kommer derop. Der er flere af dem. Og så skal vi møde Erik, som er europakorrespondent for Politikken.
Europa-korrespondent. Ja, yes, det er meget cool. Jeg bor i Berlin normalt, men Erik, han er i gang med at skrive en bog om... jeg ved ikke, om den handler om rockmiljøet i Danmark i 80'erne, men i hvert fald så foregår den i Danmark i 80'erne. Erik var selv musikanmelder på det tidspunkt, og jeg var aktiv i at spille med bands. Så det, som det dybest set handler om, det er ikke noget, der skal som sådan med i bogen, men det er en research-samtale, hvor jeg ikke bare gerne vil hjælpes med at huske miljøet fra dengang. Så det er sådan en super hyggelig ting, vi skal bare... Der er ikke noget kaffe og snakke om gamle dage. Det kan man sådan lige overgå. Ja, det tager jeg med at gøre i hvert fald. Det er helt sikkert. Det kan vi godt lide. Kan jeg komme ud, tror jeg? Du kører ind, til det siger knas. Hello, and welcome to the American restaurant here in beautiful Copenhagen, where nobody speaks Danish. It's a strange place. It reminds me of home in the worst ways. Coffee's delightful. It's amazing how the little square tracks your face. Pretty far. So it immediately adjusts to you no matter how close or far you are. So it's tracking movement. Oh, that's really cool. Og nu det vigtigste, Madsen. Nu har du lige holdt møde med Erik, som er Europa-korrespondent. Jamen, det har været... Jeg kan ikke køre den, hvis du er det smink. Nej, jeg parer bare på din næse. Hvad er der med min næse? Jeg parer bare på den. Det var en god tur, men nu når vi til det vigtigste punkt. Og det vigtigste punkt, det er det her. Det var det her. Beethoven. Hvad er aftalen på lørdag? Men sådan vi nemlig. Skal vi have færdig noget væv og noget klæber? Ja. Tag rigeligt med. Jeg tror, det kender ved at løbe, fordi han har en eller anden aftale på elværket nu her. Vi er lige der. Hej. Så